Og se, hvor mange fly der er her. Og det er så San Francisco den. Der er sko over der. Det er så den der Golden Gate, den bro her. Nu lad os du bare se, at jeg er træt klokken 3 om natten.
hvis lufthavnen dernede, så kan i hvert fald ikke lande sådan her. Det er så San Francisco. Det er så Golden Gate Bridge. Jeg tror det er så Alcatraz, der ligger der. Den lille ø der, eller den store der. Jeg tror det er den lille her. Så San Francisco. Det er så Oakland, ligger en anden kæmpe by. Og brug også der. Ligger Silicon Valley, ligger dernede San Jose. Og det er så lufthavn, vi skal ned og lande hernede. Skal også læse om den. Og det er meget, meget dyrt. Altså boliger her, man kan ikke leje en lejlighed her. For under 1000 dollars. Man kan ikke lege bare sådan billigste etværelses, kan man ikke lege for 7000. Hvis man har kigget på den lufthavn tidligere i dag. Og det der cargoområde ligger dernede. Der er sådan set ikke så meget, så er der sådan set kun terminalerne der. Ind i midten terminalerne, og så lidt fragt her. Så der er som end ikke så stor luft her. Nej, der er ikke så meget for sådan der, det er jo vand. Men det er fordi, der ligger vand her. Men de kunne så bare fylde det ud. De kunne så bare fylde landopfyld. Noget cargo her. Nej, de kunne fylde hele det der op der. Hele det der stykke kunne de fylde op med jord. Ind mod land her. Gør de også, de fylder også op der, du kan se. De er også på den anden side. Så det er ligesom i Florida, så bygger det sådan nogle kanalbyer. Du må glo på en anden dag. Selvom man har et sådan et fuldtidsarbejde som kassedame eller så, så har du ikke råd til at leje en etværelseslejlighed. Det koster lige så meget som hele din løn udbetalt.
op lige ved at lande. Jeg er også ved at falde i søvn. Klokken er 20:30 om natten. Så må kigge på det her en anden dag. Kig på bukken her. Fra København, Los Angeles og en lille smule længere. Men altså er det en af de længste ruter fra København Kastrup. Bortset fra Los Angeles, tror jeg. Så hvis man bor her, så har man fly ind døgnet rundt, lavt henover, det er de så lige glemt, med 2000 fod, det er 600 meter, men det kan man altså godt høre. Så har man døgnet rundt, så har man en masse flymaskiner.